man kan godt kalde det her for nogle sandaler. Det er en slags plastiksandaler, sådan nogle sutter, som man lige hopper i. Ja, man kan også kalde det klip-klap. Også lidt sådan en slags klip-klap, ja. Mm. Man bestemmer jo selv, hvad man vil kalde dem. Men hvis man skal ind i en butik og købe dem, så skal man nok kalde dem det, som de hedder. Jeg ved ikke rigtig, hvad de hedder. Det er sandaler. Mm. Klip-klap-sandaler. Ja, men de er også ligesom en træsko, ikke? Ja. Bare lavet i plastik. Ja. Bare se hestene. Ja, men de står lige der. Marisa, hun står der ved Maja der. Jeg tror faktisk, at hun hviler sig lidt. Ja. Fordi Maja, hun er faktisk lige rejst sig op. Før der sov hun. Ja. Så vil Maja, hun lige får sig en tur mælk. Der er også en stol der. En lille, ja, sådan en træstol. Vi skal bare sidde i en stol. Hvorfor er der ikke noget flag på den der? Fordi vi fejrer ikke nogen fødselsdag i dag. Men vi kunne godt sætte vimpelen på. Det blæser godt nu jo. Ikke? Vi burde faktisk sætte vimpelen på. Skal vi se, om den er derinde? Ja. Så kan vi to hænge den op. Ja. Så går vi lige ind. Hvor højt? Hvordan kan man hænge en vindmølle op? Ja, man kan ikke hænge en vindmølle op. Det vil være forkert. Ja. En vindmølle, den skal stå på sådan... Far, den her blev lidt våd. Den blev lidt våd og snavset, ja. Den kan det gå. Det gør ikke sådan. Nej, vi skal ind herover. Det er den her der. Ja. Fordi der er jo... Den her der er åben i dag, ja. Den der er åben i Ja. dag. Så skal vi se, om vi kan finde vimpelen. Har du set vimpelen henne nogle steder? Nej. Ved du, hvor vimpelen er henne? Den der lange Det der vimpel. flaget. Det der er vimpelen, der ligger der. Det er den her, der er en vimpel. Den er 4 meter lang. Wow. Hvorfor er det en vindmølle? Nej, ikke en vindmølle. En vimpel. Det er sådan en, der blæser i vinden. Skal du bare se, nu hænger vi den op derude. Så slukker jeg lige det her. Kan du sige hej hej?